Goddag derude. Så kommer der lige en lille video her om hvalpesocialisering. Lyt godt efter. Vi går herud. Så kan vi kigge på hestene i stedet for. Vi kigger jo altid på hundene. Det er nok også mere interessant for mange af jer andre. Men jeg tænker lidt, at vi går da lige lidt herud. Jeg ser rigtig mange opslag, hvor folk de snakker om valpesocialisering. Om ens valp gerne må lege med andre valpe. Det er jo det, at valpe, de har jo ikke rigtig den her stopknap. Så hvis du føler, at du vil gå til hundetræning, fordi du gerne vil socialisere din hund, så skal du lige tænke dig lidt om, fordi du er allerede måske på gale vej der. Fordi det er sådan med hunden, de forandrer sig. Så hvad din valp kan for lille af, det er ikke sikkert, at den kan det, når den bliver større. Den forandrer sig, og det er jo de her faser, som jeg har talt om før. At vi har nogle faser der, når det er 3-4 måneder, når det er et halvt år, og når de er halvanden år, og når de er 2,5, så kommer der også noget. Så det, at jeg vil sige, det er, at hvis du gerne vil have, din hund skal kunne omgås andre hunde på en rigtig god måde, så skal du tage din valp ud og være sammen med nogle hunde, der er ældre end den. Og at nogen, der viser et godt billede, som giver et positivt billede af, hvordan man er sammen. Find dig nogle hundevenner at være sammen med. Lad være med at tage i hundeskoven og tænke, at nå, men nu skal min hund ud og være sammen med rigtig mange andre hunde, og nu skal den rigtig socialiseres. Jamen det svarer til, at jeg lukker dig ind i en hestefold for eksempel, og sammen med en masse mennesker, og så bunker I hinanden oven i hovedet. Og så vil du nok også slå fra dig på et tidspunkt. Så tænk over, hvem du lukker din hund sammen med, fordi det er ikke altid, det er hensigtsmæssigt. Rigtig mange tror jo, at når man nu er gået til valpe- og unghundsocialiseringen, så vil min hund altid kun med andre hunde. Men sådan er det bare ikke i virkeligheden. Den forandrer sig, og det er noget, der skal holdes ved lige. Og hunden kan ikke lide alle hunde. De er tit faktisk racister. De kan bedre lide deres eget race. Kan bedre finde ud af at lege sammen med dem. Altså vores Jack Bossler, de leger sammen, og bulldogner, de leger sammen. De leger aldrig en leg sammen, egentlig. Så tænk lidt over det, at det her socialisering her, hvordan det skal foregå, og hvad du skal gøre. Det der med bare at tro, at nå, men jeg går til hundevalpetræning, og hvor I sidder i en rundkreds med små nuttede valpe, og det ser da også rigtig sødt ud, men det bliver ikke ved med at være det billede. Det forandrer sig. Og det vi gør i vores hundetræning, det er jo, at vi lærer hunden at være sammen med de gode hunde og de høflige hunde, så det bliver et rigtig godt billede, og så lærer vi hundene at ignorere andre hunde. Og det med at ignorere, jamen så er det, hvis jeg møder en hund, jeg synes, der er uhøflig og for voldsom, jamen så skal min hund ikke være sammen med den hund. Og husk, det er noget, du skal holde ved lige. Og din hund forandrer sig hele vejen gennem livet. Fra den bliver valgt til unge hund, og til den bliver ældre. Så prøv en gang at tænke lidt over det. Også næste gang, at du tænker, at du vil tage i hundeskoven og slippe din hund løs, hvis du ser, at den egentlig er lidt utryg ved det. Så kan jeg egentlig godt forstå det, fordi den skal forholde sig til så mange. Og de alle sammen har forskellige temperamenter. Der er mobber, og der er dem, der er tilbageholden, og der er alle mulige forskellige. Og lige pludselig går det galt, og så ser du en ny hund måske gøre noget, som den aldrig har gjort før, fordi den er blevet presset. Så det var bare en lille video herfra, og så det her, det er James, I står og kigger på. Så det var i stedet for at bare kigge på en hund altid, så kan I få lov til at kigge på ham her. Lille James. Ikke James? Ja. Så kan I nu have en god dag derude. Hej hej. Så lige sige hej, James. Det kan du.